I Havrens Hemmelighed nummer 4, der introducerer vi første gang sådan for alvor brugen af to fluer på flueforfanget. Eller bare simpelthen en ophængerflue ovenover ens hovedflue. Det setup dengang, det var en fast knude. Så arbejdede jeg videre med det i årenes løb med at kunne lave en knude med, eller en ophænger, man kunne pille af og sætte på. Og det blev sådan til en snot sag, så det ikke kludrede ret meget, som jeg viste i en senere Havrens Hemmeligheder. Den virker rigtig godt, men den er lidt besværlig at lave, og den er lidt kluntet. Så nu er version 3 klar, og den er så simpel, at det er næsten helt. Man bliver undret sig over, at man ikke har lavet det noget før. Det, der løste hele problemet, det var, at jeg fik øje på noget, der hedder Hard Mono. Det er så simpelt. Det er en nylonline med en hårdere konsistens, som navnet siger, end en standard. Det vil sige, at det faktisk er noget ret stift nylon, det her. Tager man sådan et stump i 0,40 og binder en lille bitte ophænger, eller en lille ophænger i den ene ende, og et perfection loop i den anden ende, ganske kort, og looper ind over sit forfang, lige ovenover tippet, hvor den er placeret. Det vil sige, at man looper den på hovedforfanget. Og så skal vi lige have fluen igennem øjet her. Sådan. Og så skal vi lige have knuden med. Sådan. Så sidder ophængeren fluen fast her. Ingen fisk kan hive det her fra hinanden. Den kan aldrig glide ned til hovedfluen. Og det her hard mono, det gør, at den hænger som sådan en fjedertråd ud fra hovedforfanget, og det kluder faktisk aldrig. Jeg kan pille af, når ikke gider det have den mere. Hvis jeg vil skifte farve, så har jeg en lille æske med forskellige ophængermuligheder, der alle sammen er sat på med et perfection loop, jeg kan ændre fra den ene til den anden. Det er smart, og det virker bare helt super godt.